Nu har min barnebarn sagt, nu skal jeg prøve at gætte nogle pigeting. Og det vil jeg så gøre, fordi jeg tror i hvert fald godt, jeg ved, hvad det er. Se, nu har jeg fået sådan en her, og det skal jeg jo så Og den er fra Essence. Og den er fra Essence. Og nu skal jeg gætte, hvad det er til. Jeg prøver lige at snuse til den, om det er noget, der kan spises. Okay, Ej. nu skal du lige tænke lidt, og så vender vi tilbage. Jeg tror, at det er sådan en, man smører køernes yver med, når de har ondt i yver. Nej, man skal bruge den til at sætte sin øjenbryn. Nå, ja, det vidste jeg ikke. Næste ting. Så har jeg fået sådan en her, det er en Dior, Ja. og det hedder en lip. En lip, Nej, det må du ikke læse. Ej, det hedder det en må... lip glow. Ja, okay. Jamen, lip glow, hvad kan det betyde? Det kan måske betyde et eller andet, at man skal bruge, når det er sådan, at man skal snige tror du, sig det er? ind på fjenden. Nej, det er en læbestift, lipgloss-agtig. Nå, Okay, næste ting. Den har jeg faktisk vundet i en pakkelej, som I lige kan se her. Jeg ved ikke lige, hvor den er fra. Udover normal, men Ja, hvad kan det? Jamen, jeg tror da helt bestemt, det er tydeligt at se, hvad det er. Det er da sådan en, man bruger, når man er ved at bage kagemand. nej, det er en håndcreme. Nå, Det er en står håndcreme. også lige der. Det er da en kagemand, der er her. Ja. Okay, næste ting. Ja, så har vi næste ting her. Den har jeg faktisk også fået i pakkelej. Hvad tror du, det er? Du må gerne åbne. Jamen, jeg tror, det er sådan en, man åben. Hvordan gør man det? Det gør man sådan her. Sådan. Hvad kan det være? Sådan en til at kigge igennem? Nej. Det er hårfarve, som du også skal i nu. Okay, nu skal vi have den i. Jeg ved faktisk. Jamen, hvad laver du? Jeg tror, det er sådan der. Ej, nej. Jeg tror lige, jeg vender tilbage. Så fik du hårfarve i. Nu har jeg fået hårfarve i, og nu er jeg klar til at gå til Kang. Og så skal jeg ud og synge. Jeg tror faktisk, jeg vil være med i Melodi Grand Prix. I en lille båd, der gynger, se jeg er og synger. Ej, flot. Hej, hej.